sidste spillerunde i Metalligaens grundspil. Esbjerg havde kun æren at spille for mod Aalborg Pirates, der kæmpede for at bevare førstepladsen i Metalligaen. Og Pirates kommer i front her efter 7 minutter spil i powerplay, målscorer Mats Alheni. De var bedst, gæsterne, i spillet 5 mod 5. Her mangler der 5 minutter af anden periode. Brayden Lowe får presset pucken ind bag Christian Elmose, 2-0 til Pirates. Halvanden minut senere. Flot soloaktion af Oliver Kær. Klasse her af den nyudklækkede danske landsholdsspiller. 1-2, og så var spændingen tilbage i opgøret. 7 minutter ind i tredje periode blev udligningen 2-2 også en realitet. Cam Brown målscorer. Og 2 minutter senere havde Esbjerg vendt 0-2 til 2-2. Her er de i powerplay. Oliver Kær kan notere sig for aftens anden scoring. Og Esbjerg, de slutter altså med 4 sejre i træk her i grundspillet. De møder Sønderjyske fredag aften i kvartfinaleserien, mens Aalborg Pirates, de hjemme, tager imod Rungsted Sejr Capital.